Good morning, my internet family. Klokken den er 9, det er lidt mere humant, end det var i går. Og vi skal op på skole nu. Vi skal op og have to sessions med to forskellige studiegrupper. Engelsk og samfundsfag. Og der skal vi lige op og have knoklet nogle ting igennem. Så i aften, der skal jeg til barista-kursus nede på Great Coffee. Hvilket jeg bare glæder mig mega meget til. Den eneste måde, vi laver gruppearbejde på at gøre, det er bare ved at sige godt, uddelegere nogle opgaver, snakke om det, og så ser vi bare en film. Nu skal vi have noget kaffe. Det kan jeg godt lide. Jeg kan mig igennem en masse. 2-13 minutter. Hvis I nogensinde kommer herop på seminaret på et eller andet tidspunkt, hvis I skal i praktik eller I skal på sådan noget brobygning, så gå ned i kantinen og køb en af dem her. Det er uden tvivl den bedste kage og det mest delicious, man overhovedet kan købe i den kantine der. Det smager så vildt. Og jeg er næsten sikker på, at det ikke er helt lige så ulækkert som for eksempel nede ved en bager. For alle trøfler ved en bager, det ved man godt, at det er det, der er blevet skravet af gulvet, Mathias. Romkugler. Det er gulvet. Det er affald. Chokolade. Ja. Affald. Det smager stadig. Det smager delende godt. Du er ved en bager, så køb en romkugler. Så køb en romkugler. Lige nu, hvis du... Der er heller ikke andre, der er nogen, der kun har købt én romkugle. Du køber altid to romkugle. Køber altid tre, og der er 80% chance for, at der er kolibakterier i. Åh, det er håndværker. Jeg er håndværker. Og tre. Ej. Vi lige set Lord of the Flies. En old film omkring sådan noget stammekultur, og hvordan mennesker organiserer sig, når der ikke er noget ret og lov og sådan noget her. Og det er en film, vi skal bruge til noget engelsk opgave, som vi er ved at lave. Ja, man skal lige have tungen lige i munden, når man ser de old school film her, fordi at pacing er noget anderledes end nye film, og brugen af lyd er... Ja, mildest talt en lille smule fucked up. Det er jo samme princip som nu. Det er bare meget lavere kvaliteten engang. Så det skal man selvfølgelig også sætte pris på, når man ser de der gamle film. Og kæft, hvor jeg er spændt på det her barista-kursus, jeg skal ned og prøve hernede ved Great Coffee. Om jeg kan finde ud af det, det er jo... Jeg ved ikke, om det er beregnet til så big scale barista-ting, men det tror jeg, det er. Hallo! Jeg snakker lige med kamera. Jeg skal ned til det her barista-kursus nu. Jeg har lige været hjemme og vende lige hurtigt. Og nu skal jeg ned og lære at lave noget ordentligt coffee. Noget ordentligt coffee, Nina. Hej! Tjelle! Lige så stille. Der er indtil alt, som det er dækket, og der er brugt set 98 gram vand. Skal der meget i, for at den bliver så helt, ikke? Jo. Sådan, ja. Det klarer vi sgu da meget godt, det er, Anders. Det er fint, vi kommer alligevel ikke så meget. Jeg skal bare hælde ud over den der. And then loop, and then loop, put accents and tricks and different fills. Og prøv at se, hvordan den falder nu. Meget markant anderledes. Kan I se det? Men han har brugt samme mængde næsten. Hvis jeg laver til en kop, så er det 0,35 liter. Så
Så jeg skal ikke lave til én kop i sådan en som den her. Jo, hvis jeg smider en masse mælk ud. Men jeg kan ikke bare hælde vinden af mælk i, fordi så har jeg for stor en overflade. Diameteroverflade. Så kommer alt for meget skum. Det er på, når jeg først bruger den falder. 8 sekunder, så er jeg i gang med at stige. En tredjedel over i. Hold værk, en masse til at stå på banker eller køre frem og tilbage. Rotere rundt. Så hælder jeg midten. Så er det kommet op. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak, ja tak, ja tak, ja tak. Frem. Det er meget simpelt, der er meget fedt. Prøv at se, hvor tæt det er på cremen. Så nu prøver bare at lægge nogle små pletter, kan du se det? Det er helt nede at lægge. Hey man, bare lagt den her. Internet family, jeg er lige kommet hjem fra barista kursus, og for satan der mand, der er hvor der vildt meget man skal lære. Man kan virkelig høre hvorfor han er en af verdens absolut bedste, og nu træner han de bedste i verden til kaffekonkurrencer nu. Så ja, det var fuldstændig vanvittigt. Fed oplevelse, og jeg tror, jeg vil gå så langt at sige, at det var alle pengene værd. Det var sygt svært. Det var altså utroligt udfordrende, fordi det var... Vi fik lov til at køre med alle de store maskiner, og bare få lov til at lege med det, og prøve at gøre vores bedste. Også med alle de dyre bønner og sådan nogle ting der, så det var utroligt fedt. Jeg vil helt klart anbefale det, hvis I godt kunne tænke jer det, og prøve at lære mere om kaffe. God julegave, så er det ikke det? Jo, for helvede mand. Nu laver jeg lige det gratis reklamer. Det er ikke sponsored det her, men I ved jo, hvor glad jeg er for det, for god kaffe. Jeg fik nogle pro-tips omkring den der kande, jeg har fået til espresso. Hvordan man kan lave god espresso med den virkelig lavpraksis, ikke også? Så det er jo ikke nogen store maskiner eller noget. Men lavpraksis, hvordan man kan lave noget fucking lækkert. Ja, mega fedt. Det kan være, jeg kan fortælle lidt mere om det i morgen. Men tak fordi I sidder med on the vlog. Ses i morgen. Jeg håber, I synes, det var fedt med på det her Great Coffee-kursus. Hvorfor er det? Ja, helt vildt. Helt vildt. Jeg spurgte ham sådan. Jeg spurgte, hvad Søren, må man godt filme herinde? Ja, du kører bare. Du giver den bare fuld gas. Og så sagde han også til mig, da vi var derinde der til allersidst, at hvis du gerne vil komme ned og filme noget, eller optage et eller andet podcast, eller hvad ved jeg, så kunne du bare komme ned. Sådan kom efter lukketid der lige og optage for Grimms TV. Det kunne da være meget awesome. Det var mega nice. Ja, ikke? Ses morgen med Instant Family. Skal vi lige lave en fun for Louis? Peace out, enjoy life and live the penis. A-town. Peace out, A-town. Ej, jeg har fået mig af den her. Hold kæft, jeg er helt oppe at køre. At the moment that they were alive.